Ja, så er vi tilbage, ikke? Har vi bolden her? Nå, men i dag leger vi videre. Igen i dag, faktisk. Igen i dag, ja. Ja, min pose er næsten tør. Kom. Er I så lavet her? Kast nu. Den er maske på. Wait, sing bro. Vis os lige. Kom. See us bros. Han er djævlen, og så er jeg soldaten. Don't fuck with me, bro. Swear to you. Ups, oh no. Nej, det går ikke. Kan du ikke se over i den der? Snakker han op? Det er så godt. Men jeg skal se, hvis vi kaster her på en anden, altså. Ej, kan du se det? Skal du mig her? Right in the face, buddy. Come on. Come on, bro. Talk to me. Hallo? Ja, okay. I think it's swag as shit, bro. Men altså, bros. Hold me just. Maybe just a second. You're going, bro. Hvor skal du hen? Det der. Min næse er ikke kun varm. Nå, der. Say it, bro. Say it to me. Ja. Don't fuck with me. Så millionen. Stop nu. Hvor er det maske på længere? Du tog også din af en lille smule. Farvel. Og næste gang, ikke? Jeg vandt bare, så jeg ved det. Selvfølgelig. Pæne manerer. Ja, ja. Jeg vil også se video.